Velkommen til den 8. video om analytisk kemi på kemi på A-niveau. Den her video den skal handle om det lille finurlige koncept dobbeltbindingsekvivalenter, som man kan bruge, når man skal finde strukturen af et stof, som man har fået noget spektroskopisk data på. Og konceptet, kan man sige, handler som sagt om, at når man har fået noget spektroskopisk data, så kan det her koncept hjælpe en, hvis man på forhånd kender molekyleformen af det stof, man har. Så det kunne være sådan noget C6H11NO. Dobbeltvindingsekvivalenter er dybest set bare noget information, som man kan trække ud af lige præcis bare molekyleformelen, sådan rent teoretisk, som forudsiger noget om, hvor mange dobbeltbindinger, trippelbindinger og ringslutninger, som et molekyle må indeholde. Så man kan dybest set sige, at dobbeltvindingsekvivalenterne svarer til at kigge på en struktur og sige, hvor mange ekstra bindinger er der, som ikke er enkeltbindinger eller som er ringslutninger. Så i molekylet her, til venstre der har vi to dobbeltbindinger, det vil sige, at dobbeltbindingsekvivalenterne herover er to. I molekylet her i midten der har vi en trippelbinding, det er også to bindinger, som ikke er enkeltbindinger, så det vil sige, at dobbeltbindingsekvivalenterne er dobbeltbindings også to. Og i molekylet her til højre, der kan vi se, at der har vi ikke nogen dobbelt- eller trippelbindinger, men vi har til gengæld to ringslutninger. Og derfor så tæller de også begge to med i det her dobbeltbindingsekvivalent, så der vil dobbeltbindingsekvivalenterne også være to. Det vi så vil gøre nu, det er at prøve at udlede sådan en rimelig simpel formel til at finde ud af, hvad antallet af dobbeltbindingsekvivalenter i et molekyle er, blot ud på molekyleformlen. Og vi tager ligesom et teoretisk molekyle, som vi for simpelhedens skyld blot lader bestå af carbon, hydrogen, nitrogen og oxygen, og så lader vi de her små bogstaver være antallet af hver atom, der ligesom er i vores teoretiske molekyle. Så, det skal vi bruge. Vi starter lige med at overveje en anden ting, nemlig kan vi beskrive, hvad antallet af elektroner er i det her molekyle, i alle de bindinger, der findes i det molekyle. Det kunne vi kalde for XE. Og det kan vi godt sådan tænke os til, fordi det må jo dybest set bare svare til antallet af enkeltbindinger, vi har. Det kunne vi kalde E for enkeltbindinger. Og så antallet af de her dobbeltbindingsekvivalenter, som jo dybest set bare var alle de bindinger, som ikke var enkeltbindinger. Og så i øvrigt også ringlukningerne, som vi så ikke ligesom tæller med i de normale enkeltbindinger. Hver af de to så skal ganges med to, fordi der findes to elektroner både i en enkeltbinding og så også i alle de her andre bindinger, som ligesom tæller med i dobbeltbindingsekvivalenterne. Så det er ligesom en måde at sige, at det er så mange elektroner, vi alt har bindende i molekylet. Og det er meget belejligt, for det betyder, så kan vi ligesom udlede en formel for de her dobbeltbindingsekvivalenter, vi ligesom må lidt rundt på den her formel, og så får vi noget, der ser sådan her ud. Det er sådan set okay. Så hvis vi tænker på, hvor mange elektroner indgår der i alt i bindinger i sådan et teoretisk molekyle, Jamen, det må jo være, man kan sige, antallet af bindende elektroner, der findes i karbon, og så gange antallet af karbonatomer, plus dem, der er i hydrogen, gange hvor mange hydrogener der er, og det samme for nitrogen og oxygen. Og hvor mange bindende elektroner findes der så i hver af de atomer? Jamen, det kan vi jo se på, ved bare at kigge på sådan en for der ved vi jo, at i karbon, der er ligesom fire elektroner, der binder, fordi der mangler fire for ligesom at opfylde oktetten. I hydrogen der er der en elektron, der binder, fordi så kan den også opfylde ædelgasreglen på den måde. I nitrogen der er der kun tre elektroner, der binder, fordi der er jo et par elektroner, der ligesom har nok i sig selv i virkeligheden og ikke indgår i bindinger. Og i oxygen der er der kun to elektroner, der binder, fordi at der er de fire andre, ligesom indgår i elektronpar og ikke laver bindinger. Så det kan vi dybest set bare skrive op. Så det vil sige, at antallet af elektroner, der indgår i bindinger, det er bare 4 gange antallet af karbon, et gange antallet af hydrogenet, tre gange antallet af nitrogenet, og så to gange antallet af oxygener, der findes i et eller andet vilkårligt molekyl. Så skal vi til den anden komponent af vores ligning, nemlig hvor mange enkelbindinger findes der i et eller andet vilkårligt molekyl. Og der kan vi prøve at overveje, sådan, hvis vi skal lave et molekyl, så må det jo bestå af nogle atomer, og det kan være den her fine violette prik. Og så kan vi jo prøve at overveje, hvis vi ligesom skal tilføje et atom mere, hvad kræver det så? Ja, så kræver det i hvert fald, at de skal være forbundet af en eller anden enkelbinding. Så kan det godt være, at der er også er dobbeltbindinger og trippelbindinger og alt sådan noget, men det er jo ligesom ikke det, vi skulle finde ud af nu. Nu skulle bare finde ud af, hvor mange enkelbindinger er der. Okay, det er fint nok. Hvad så, hvis vi tilføjer et eller andet atom et eller andet sted? Så skal der jo ligesom laves bindinger hen til det. I hvert fald en enkelbinding hen til hver. Og det kan vi i virkeligheden fortsætte med. Og vi kan ligesom se, at når vi gør det, så kommer der ligesom sådan en mønster op, hvor vi får, at antallet, vi i virkeligheden har, af enkeltbindinger i et molekyl. Det svarer sådan set bare til antallet af atomer minus 1, fordi man skal ligesom ikke bruge en binding, når man sådan lægger den første atom ned i sit molekyl. Så det er i virkeligheden det. Og så kan man selvfølgelig tænke, hmm, hvad så hvis man laver sådan en øh, ringslutning her, fordi så får man jo faktisk lavet en binding mere, uden at tilføje et atom. Men det har vi jo faktisk taget højde for, fordi lige præcis ringlukninger, de var jo en del af de her dobbeltbindingsekvivalenter. Så det behøver vi altså ikke at tænke på, når vi tænker på enkeltbindinger i det her tilfælde. Der kan vi bare udlede det på den her måde. Så man kan sige, at med de her to sådan udledninger og definitioner på, hvor mange antal bindende elektroner, der findes i et eller andet teoretisk molekyl, og hvor mange enkeltbindinger, der findes, når man ikke tæller dem med, der gælder i dobbeltbindingsekvivalenterne, så får vi dybest set de her to definitioner, og det kan vi så indsætte den der formel, vi ligesom sat op fra starten af. Så, det kan vi bare gøre. Vi indsætter Tallene. vi ganger de her to minus ind i parentesen, og så samler vi i dybest set bare, man kan sige, alle bidragene for karbon, alle dem for hydrogen, alle dem for nitrogen og alle dem for oxygen, og så kan man se, at det går ligesom lidt ud med hinanden, og så ender man på noget, der ser sådan her ud. Så antallet af dobbeltbindingsekvivalenter svarer til to gange antallet af karbon minus antallet af hydrogener, plus antallet af nitrogener, og så plus 2, og så divideret hele med 2. Så får man ligesom det. Så det er faktisk meget nice. Så der har vi sådan en formel, hvor vi kan udregne de her dobbeltbindingsekvivalenter, altså kun ved at kigge på, hvad molekylformelen i et eller andet molekyl er. Den kan alternativt også skrives op på den her måde. Det gør den nogle gange i nogle formelsamlinger, men sådan man kan sige rent matematisk, at det er jo det samme. Så der kan man vælge, hvad man har lyst til. Og hvis man lige prøver at tænke tilbage på de der eksempler, jeg viste til at starte med, så kan man se, at de havde alle sammen den her molekylformel, nemlig C6H11NO. Og hvis man så indsætter det i formelen for dobbeltbindings-ekvivalenter. Så kan man se, at det giver to, og det var også det, jeg egentlig startede med at vise. Formlen her, den kan også udvides, som vil det, med flere grundstoffer. For eksempel så en meget oplagt ting at gøre, det kunne være at sige, at alle halogener kan man ret nemt tage med ind, for de opfører sig så ligesom hydrogen, fordi de laver kun én binding. Så hvis man ville det, så kunne man ligesom bare klaske det ind. Så, det var udledningen. Nu skal vi se på, hvordan det her det bruges. Og det gør det, når man har sådan en type opgave, hvor at man har noget spektrainformation for et eller andet stof, man har, og man har molekyleformen, og så bliver man ligesom bedt om at prøve at udlede, hvad man det her stof kan være. Det man så kan gøre, det er jo virkelig bare, at man kan skrive sin dobbeltbindingsekvivalensformel op, og så kan man kigge på sin molekyleformel, som man ligesom skal gætte et eller andet ud fra, så sætter man ind, og så får man meget hurtigt den ekstra information, at her der er der fem dobbeltbindingsekvivalenter i det stof, vi kigger på her. Så, og så kan man virkelig bare gå i gang, som man plejer, når man får sådan lidt forskellige spektrainformation med at sige, hvad man får den stof, man det kan være. Så først kan vi lige starte med at sige, at øh, alt under 1500 cm, det kigger vi ikke på i IR-spektret, og så er det virkelig bare at gå i gang med noget af det mest oplagte. Og jeg tænker sådan, når der kun er et oxygen, så kunne det være meget oplagt at prøve at kigge på, hvad man det kunne være. Og der kan vi i hvert fald se, at vi har sådan et pik her mellem sådan 1650 og 1750 hen i IR-spektret, som er rimelig karakteristisk for oxogrupper. Vi har også et dobbelt signalet her, som er meget typisk for alle hyder, og vi har også et ret stærkt enkelt signal for et hydrogen, der sidder meget trukket op i HNMR-spektret. Så det kunne godt tid på, at vi havde et aldehyd, og det betyder også, at vi ligesom har fået klargjort, hvad en af vores ekvivalenter kunne være for en ting. Der er også kun et nitrogen, så det kunne være oplagt at se på det som det næste. Og der er ikke rigtig noget signal herinde i IR-spektret, der tyder på, at det er sådan er hverken en, en primær eller en sekundær amin. Så det, der kunne være måske, kunne være, at det var en tertiær amin, der ikke rigtig giver noget sådan sønderligt signal i IR eller HNMR-spektret. Så den kunne vi ligesom skrive op som som joker, og så kan man jo altid tjekke bagefter, om det ligesom ikke passer. Hvad har vi så, som er meget oplagt? Det kunne være at kigge på signalet her fra HNMR-spektret og sige, okay, men der har vi sådan en meget karakteristisk sådan dobbeltsignal, der er trukket rimelig langt op med fire sådan signalstyrker, fire hydrogener i alt, om man vil. Hvad kunne det så være? Kigger vi hen på i spektret kan vi se. Det kunne godt være, at det var sådan et benzenaromatisk signal af en eller anden type. Vi har i hvert fald det her overtone mønster, der ligger lige her. Vi har også det sådan forholdsvis karakteristiske stræk, der ligger her ved sådan 1600, og noget, der ligger lige nede under sådan 3000. Så det kunne det rimelig nemt være. Det vil faktisk også passe med, at vi får brugt alle vores fire sidste dobbeltbindingsekvivalenter, fordi en benzinring er jo en ring, så der har vi ligesom en dobbeltbindingsekvivalent, og så er der jo virkelig en sådan tre dobbeltbindinger, der går til at lave det der aromatiske system. Så det er altså de fem i alt, vi nu har brugt. Og det betyder jo i virkeligheden, at vi kan se på resten af vores spektre og molekyleformer og sige, okay, det skal vi nøgle, udelukkende med enkeltbindinger. Og det vi har tilbage, det er sådan to dobbeltsignaler der, som er ret karakteristisk sådan en triplet og en kvartet, som ligger op ad hinanden, og kvartetten den ligger ligesom ved et højere signal, så det kunne godt tyde på, at det var sådan en CH2-CH3-gruppe, der ligesom lå der. Og det passer også meget fint, hvis vi kigger på sådan antallet, blot som med den pointe, at så skal vi nok have to signaler, og det passer også med IR-signalet. Så hvis vi så ligesom tager to af dem, så har vi i virkeligheden redegjort for alt det, vi skulle, og tæller man op med antallet af C og H og nitrogen og oxygen, og så kan man se, at det passer også. Og så er det jo virkelig bare at se, om man kan sådan skrumle det sammen. Og hvis man nu sætter det sammen på den her måde, så kan man se, at det giver det ret god mening i forhold til, at de her sådan signaler, særligt vi har her, for vores kvartet, egentlig ligger trukket ret højt op, så de skal nok ligge i sådan en rimelig god nærhed af dels vores aromatiske system, og så nok også noget rimelig elektronegativt, som nitrogenet der ligesom kunne være. Det giver på sin vis meget god mening, og det at vi kunne bruge dobbeltvindingssekvivalenterne, det gjorde nøjlingsopgaven nemmere. Så, det er det man kan bruge det til. En øh, formel der tog lidt tid at udlede, men er utrolig hurtig at bruge. Så, Tak til Novo Nordisk for at støtte A-niveau-serien her. Man kan se flere ting og næste video her på slidet.